Velkommen til Tips og Tricks til Spirit. Det her det er den tredje video i rækken af tipsvideoer, vi laver til, hvad hedder det, til Spirit. Og i den her video der vil jeg vise, hvordan vi ordner, når bilen har en støddæmper, der har set bedre dage. Den her bil den har jeg desværre kommet til at ødelægge. Jeg har kørt den i grus og sand og alt muligt, mens det var fugtigt. Og så har jeg glemt bilen et par måneder nede i en plastikpose. Og resultatet er, at der er mange ting galt med den her bil her. Men en af de ting, der også er galt, det er, at bilens affjedring er blevet sådan helt sådan stram. Sådan. Og så bliver den sådan hængende ned. Så kan man godt løfte den igen. Men da den var ny, der kørte den jo lige så fint. Så jeg har en ny støddæmper til Spirit her. Og altså man kan også de kører lige så fint, ikke? Der er ikke noget. De er også helt blanke. Når man kigger på aksen herinde, så er de sådan helt blanke og noget. Når man kigger på de her, hvis man her skal få dem rettet ud. Især den her oppe, se. Den er fuldstændig rusten herinde. Og det må jeg jo tage på min kappe. Det har jeg sørget for ved at glemme bilen nede i en plastikpose. Så vi skal prøve at se, hvordan og hvorledes, om vi kan redde de her støddæmper, eller om vi bliver nødt til at bytte dem til en ny. Så når støddæmperen de bliver sådan helt trænge herinde, så er det tit og ofte A, enten den er, fordi den er rusten, eller B, fordi den er snavset, eller C, en kombination af begge dele. Jeg tror i det her tilfælde, vi godt kan snakke om, det er en kombination C. For at vi lidt bedre kan se, hvad der foregår, så skruer jeg lige det ene hjul ind. Og så kigger vi på den her sådan støddæmper, der så rigtig slem ud heromme på venstre side af bilen. Så jeg skruer lige venstre baghjul af bilen. Skrue, skrue, skrue. Sådan der. Af med skruen. Løft hjulet af. Sådan. Så kan vi lidt bedre se, hvad der foregår. Ja, den er godt nok ikke ret god. Det må vi bare se i øjnene. Jeg tror også lige, vi gør sådan her. Sådan. Af med bilens skal også. Så kan vi se, hvad der foregår. Bilens skal er bare lige klikke på de to tapper om. Den kan man lige pille af. Så er det lidt nemmere at komme til. Og nu kan vi så se, at den her støddæmper, den har set bedre dage. Så det, jeg vil prøve at gøre, det er, først så fylder jeg den af. Og der bruger jeg som regel en kombination af nogle altså spidstang eller sådan skævtang, som den her for eksempel. Den sidder bare på sådan nogle kugler. Så det, man kan gøre, det er, at man kan ligesom lirke den af. Den er for stor. Vi tager det der lidt mindre. Og så skal man lige holde lidt igen. Og der, så lirker jeg den af, og så hernede det samme, jeg kan gøre. På bagarmen, der er der også en kugle på, så er den sådan set bare lirke på. Lad være med at gøre det her sådan i frostvær for eksempel, så knækker plastikken. Så sørg for, at plastikken er dejlig varm, inden man begynder at brække i det, som jeg lige gjorde der. Og den her støddæmper, jeg kan se, der kommer rust ud af den, når jeg gør det her. Og den lyder ikke særlig godt, hvor den anden, den stort set ikke siger noget. Så den har det ikke særlig godt, og det betyder, når den sidder på bilen, så vil den sådan hænge. Den kører sådan helt grønne. Støddæmperen er lavet af flere dele. Man kan skille den ned. Så man kan for eksempel tage, hvad hedder det, fjederne af. Igen, fordi den er så rusten og det, så er det sådan lidt tricky. Prøv at se, om vi kan få den af her. Jeg tager lige min spidstang igen. På den nederste holder, og der er fjederne af, på den nederste holder af støddæmper, der er der en slis i midten. Ikke? Der er en slis herinde, der. Og den sidder ind over fjederaksen i midten her. Men den er altså lidt stram, så den skal man lige af. Og nu kan vi se, at den er her. Den kan sagtens køre, men den er ikke særlig lækker. Vel? Hvis den er helt fyldt med sand indeni, jamen så virker den ikke ret godt. Så fungerer det ikke. Men man kan sige, som den er nu, der går den bare, så går den sådan lidt træt. Det man kan gøre, det er, at man kan snyde lidt, og man kan bare give den noget fedt eller noget olie, og så måske på den måde få den ud at køre. Jeg ved ikke, om vi har noget fedt her. Vi har lidt støddæmperolie her. Så det er sådan lidt et snydetrik. Der kan man bare lige give den lidt olie på stangen hernede, så den sandsynligvis kører meget bedre. Man kan også gøre sådan her sådan, og få den til at blive lidt renere. Man kan også gøre det, at man tager tom og skruer af. Man kan faktisk skille de her støddæmper af. Så nu har jeg skruet toppen af, og hernede, der kan man se, at der er ikke noget olie eller noget indeni.
Og den er faktisk en rimelig ren indeni. Den er lidt rusten, men det er fordi, at den aksel, der kører ind i, den er helt rusten. Men der er ikke jordsnavs ind i den. Hvis der har jordsnavs ind i den, så må vi lige gøre det rent. Så det, man kan gøre, er, at man kan lige tage lidt bremserens for eksempel, eller noget andet rensemiddel, og lige få det snavs ud, der er nede i den. Det lugter ikke særlig godt, så det skal man helst gøre, hvor der er lidt ventileret. Og så bliver den faktisk allerede nu pænere at se på, og nu er den ikke nær så rusten mere. Og så kan man selvfølgelig lige give den en lille dråbe olie, hvis man vil det. Minuset ved at smøre den her stang, det er, at når så at du kører med bilen, hvor at, der er skidt og møg, jamen, så vil det sætte sig på det olie, du har smurt med. Så der er ikke nogen sådan rigtig nem løsning til, hvor man kan smøre den, og hvor at det ikke giver nogen andre problemer. Så smører du stangen, jamen, så tiltrækker det bare snavs mere. Men så kan vi samle den igen. Der er ikke så meget mere, vi kan gøre med den. Så en støddæmper, der er i så dårlig fatning som den her, sådan, jamen der kan det være, at man bare skal hen og have fat i nogle nye, dem har vi på hjemmesiden. Men altså, man kan også bare lige skille den ad, som jeg har vist her, og så samle den igen, og lige give den en smørelse, og så burde det langt hen ad vejen. Og som sagt, den her sådan, den nederste del, den er lidt stram, der kom den mere eller mindre. Der forsvandt den, øjeblik. Godt, jeg fandt den. Den lå langt væk, sådan er det selvfølgelig. Ja, men jeg har jo smurt støddæmper stangen herinde, og nu kører den noget bedre igen. Den er ikke perfekt, men den er god nok til, at vi kan sætte den tilbage på bilen. Det er der ikke så meget hos pokus i. Så nu prøver vi en gang til at få skubbet den her sådan lille pind på, så jeg tager åbningen og presser ned imod, og så skal den sige klik, og det gjorde den der, uden at flyve væk. Og så har vi en støddæmper, som nu kører, som den mere eller mindre skal igen. Den er ikke helt som ny, men den er heller ikke helt dårlig. Og så skal vi selvfølgelig have klikket den tilbage på bilen her. Hvis man ikke er så meget for at sidde og vride op i toppen herop, så kan man altså også lige skrue den her. Den sidder med en skrue. Og nu tager jeg min tang her, og på begge sider, den her tang er faktisk lidt for lille til, det kan jeg godt se. Og så klemmer jeg lidt, og så burde den, ja, der kom den. Klik, klik, klik. Og det samme med kuglen nede på bærearmen hernede. Jeg vil lige se her, han gør. På med den. Der bruger jeg tommelfingeren, og det gør det den aller. Og nu er den der. Så. Dårlig. Okay. Dårlig. Okay. Så mere skal der sådan set ikke til. Tit ofte kan man i virkeligheden bare rense det, mens det sidder på bilen. Men nu har jeg lige vist jer, hvordan man gør det, når man skruer den af. Sådan er det. På med den. På med den. Og bilen den er klar til at køre igen, når man har lavet alle fire, og ikke kun én, som jeg har gjort. Tak fordi I kiggede med.